var blank. Ja, så... Det skal fejres, ja. Det er point, jeg gør. Kom så, Rasmus! I får ingenting, der er ikke noget at komme efter. I har tabt det, og selvom I måske har tabt 3 kampe, så var de jo sådan. Altså Rasmus! Skadestuen. Ja, op til 7. Fuck. Nu tror man brækker på skulderen. Jamen, det så også lidt voldsomt ud, ikke? Men det er også værd, at det ser ret fem minutter lort. Agil, han er på dernede. Kom nu, Esbjerg! Det gør han også.
Godt, Rasmus. Godt, Rasmus.